Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi lave Bean Bottle Challenge. Og jeg tog med min lillebror og hans bedste ven. Ja. Vi har et glas vand hver. Og når man har tømt det, så må man... Må man godt tage noget mere? Nej. Okay. Hvad synes du? Du skal ikke gå for mit hoved med glasset. Okay, vi starter. Okay, og man må også godt tage nogle tændstikker. Vi starter med at tage den her. Det er den her, den blå. Okay, og man skal tippe på den. Den lille frækkert. Okay, 3, 2, 1, nu. Tandpasta. Vi kan sagtens smage. Hvad fanden smager den af? Tandpasta smager så godt. Hvad fanden smager den? Prøv lige at hente den der. Enten tandpasta eller blåbær. Hent den tomme. Jeg bliver blåbær. Der er nogen i det lige nu. Nej, så rasler det helt vildt. Den har sådan. Og så noget vand. Okay, det var tandpasta eller blåbær. Jeg har blåbær. Ja, det er tandpasta. Jeg tror, det er tandpasta, der er den dårlige. Ja. Jeg har helt glemt at vise den her. Ja, den må man spytte ud i. Har I prøvet nogen? Ja. Okay, så tager vi sådan en her. Nej, det er ikke lige nu. Det er når vi kommer op til de værste. Jamen, det har noget med du har fået god en. Og så kan er det ikke det lime eller nyslået græs, tror jeg? Ja. Ja, og... Ja, det er lime eller nyslået græs. Hvad er det? Det er den her. 3, 2, 1, nu. Hvorfor får jeg hele tiden lime? Det gør jeg også. Hvordan smager det godt? Ja. Det var for lime. Det er jeg også. Den er sådan lidt stærk faksekondiagtig. Den der spytter flest ud skal spise en hundemad. Ja. Eller en bræk, man skal selv vælge. Ja, man skal spise en hundemad og bræk. Nå. Og man skal have det i munden i 5 sekunder. Nej, 3 sekunder. Må man godt spytte den ud. Okay, så den her kokosnød. Eller vådservietter. Altså baby wipes. Det står der på pakken, men vi siger. Sebastian har taget den. 3, 2, 1. Jeg fik kokosnød. Det gør jeg. Den er tandtålen er dårlig. Jeg kan ikke lide kokosnød. Lidt. Det smager faktisk. Prøv at gøre sådan her. Du fik baby wipes. Det fik kokosnød. Du fik også baby wipes. Prøv at prøve at smage. Prøv at lugte. Jeg prøver at lugte til mig. Min. Hallo på. Må lugte. Du fik kokosnød. Ja. Jeg elsker kokosnød. Jeg fik baby wipes. Så er det den her. Baby wipes. Det er lidt svært. Det er smørpopcorn eller rådne æg, tror jeg. Buttet popcorn. Jo, det er smørpopcorn eller rådne æg. Den her lille frækker. 3, 2, 1, nu. Det er faktisk det, der er mest dårligt. Det er rådne æg, det der. Jeg er snart ikke mere vand. Men vi må tage den ud. Kæft, den er dårlig. Du har noget der. Hvorhen? Jeg spiste den alligevel. Se, du skal ind i kameraet. Hvis du sidder. Okay. Den her. Bussemand eller... Mor, du skal ikke lige ind i kameraet lige nu. Hvis din hånd sidder foran mit hoved. Det er saftepære eller bussemand. Nej, klamt. Det er tæt blandt andet, hun smager dårligt. Ja. Okay. Jeg er derude. 3, 2, 1, nu. Saftig pære.
Den smager godt. Bussemand. Jeg fik saftig pære. Smager dårligt. Nej, jeg fik også bussemand. Hvad med her? Jeg har ikke taget en. Men er ved at brække sig. Jeg kan lige se. Tobias. Okay. Så er det til den her Tutti Frutti eller stinkende sokker. Vi har 2 tilbage nu. Tutti frutti. Den. Bræk eller hundemad på dåse. Okay, Og det er nok. Nej, det er den der tutti frutti. Er der nogen, der gider bytte? Nej, jeg har sluttet på min. 3, 2, 1, nu. Hvad finder er det, der er den dårlige? Stinkende sokker. Au. Jeg fik vand op i øjet. Hvad for en fik du, Tobias? Hvad smager Hvor mange har jeg spyttet ud Hvad smager tutti frutti? indtil videre? Det er godt. Okay. Jeg har ikke spyttet 2 ud. Okay, så røg den ned. Det har jeg Hvor mange har du Så er ikke det spyttet ud? den Tobias? værste af alle. Jeg har ikke spyttet en ud. Jo, en. Jeg har spyttet Det var... alle undtagen 2. Det er de 100 med eller chokoladebrød. Hvad for var det, jeg smed ud? 100 med eller chokoladebrød. For det ikke stinkende sokker. Nej, den her. Den Se, spiste det er den her nu. Det var bussemænd, jeg smidt ud. Og så er det Det stinker ned i en den af der. dem der 2. Stinkende sokker eller chokoladebrød. Nej, det skulle ikke stinkende sokker eller chokoladepudding. Nej, stinkende sokker. Hvad fanden er det, jeg siger? Det er chokoladepudding eller hundefutter på dåse. Hundefoder. Altså, Okay, på prøv at se. dåse, ja. Der. Der er sådan en eller anden dåse med en hund på. Åh, Det er så det, der skulle forestille det derinde i denne her. bare, må jeg se. Der er sådan en der. Prøv at se, det er om 100 med, tror jeg faktisk, det er. Sådan noget. Og det er 100 Vi jeg kan har se. 100 med. Jeg har 100 Der. Jeg giver ikke han. Hun er med på dåse. Ja, hundevad, jeg gider ikke have. Jonas, kom nu. 3, 2, 1. Nu. Chokoladepudding. Må jeg lugte? Nej, det lugter af hundefoder. Det er sgu chokoladepudding. Ej, så kæft, jeg tør. Og duft. Jeg har 100 med, det ved jeg altså. Der lugter ikke af noget. Så spis. Så er det cirka chokoladepudding. Chokoladepudding. Det er vand og chokolade. Fik du hundemad? Ja. Har du aldrig fået chokoladepudding? Nej. Den smager mega godt. Jeg har fået den der tyggegummi i den Der er knap. ikke så meget vand. Jeg er mindre end dig, Tobias. Ja. Det lugter af chokolade. Tobias, jeg er mindre end dig. Ind med den. Og jeg tager, hvis den her bliver dårlig, så drikker jeg det sidste af mit vand. Alt det der. Chokoladepudding. Jeg kan stadigvæk smage den der rådne æg. Og stinkende sukker. Chokoladepudding. Ja, tænkte den er mega god, ikke Og også? så nu, der er det den her. Det er bræk. Den lille dumme frækkert. Nej. Det er bræk eller... Fersken. Måske. Opkast eller fersken. Ad. Ej, for Jeg skal altså lige have lidt det der med at pine op igen. Altså ikke op, men Færsten. Okay, er I klar? 3, 2, jeg har virkelig ikke lyst til det. Nu! Hold lige op til vin. Opkast. Det smager godt. Smagen af fersken. Ej, hvor snyd. Det smager fersken. Nej, hvor snyd. Du er den eneste, der fik fersken.
Så nu har vi smagt alle dem her på rækkerne. Der. Færdig, Se, du venter den forkert. nej. Jo, Nej, jeg sagde alle dem på du rækkerne. bliver sådan her. Okay. Skal I to vælge en med bræk eller hundefoder? Hvorfor vender jeg det forkert? Jeg tager hunde med. Jeg tager selv bright i den. Jeg tager sådan med. Okay. 2 hunde med. Nej, der er ikke flere hunde med end en. Jo, der er 2. Og Jonas, er du klar? 3, 2, 1. Jeg har ikke mere Fuck, vand. hvor er vi uheldige. Du må tage mit. Du må få noget mit. Nej, du må tage resten af mit. Hvad nu? Vi ved godt, vi ikke overholdt det der med 3 sekunder. Men den der hundemad, den er så... Lad os du har sådan en her nu. Det er det, jeg allermest hader. Ja. Det er også mig. Men de fleste siger, at bræk er dårligt. Tobias, dit hoved er ikke inde i kamera. Nej, jeg vil lige så ikke. Det er mit hænder ikke. Der er sådan en flue ned i det der. Ja, jamen, den må du også spise. Ej, gør du? Nej, den sidder ikke nede i. Jeg gør den. Nej. Op med dig. Den må du altså godt spise. Okay. Det var det, tror jeg. Ja, tusind tak for, at I så med. Det er mig, der skal sige det. Tusind tak, fordi I så med i den her video. I må rigtig gerne sub og smid like. Og ja. Så jeg vil bare gerne sige, ses i næste video. Ja.